Hvad så allesammen, velkommen til en ny video. I dag der skal jeg lave noget spændende og noget, som jeg har frygtet lidt i nogle dage nu. Så jeg bestilte nogle sko, de er allerførst faktisk. Okay, sjov historie, storytime igen. Lad os lige få det på rene, hvorfor jeg sidder her og hvorfor jeg skal til at gøre det her, som jeg egentlig ikke rigtig har lyst til at gøre, men som jeg lidt har bedt mig selv om at gøre. Jeg scroller gennem Facebook, vi kender alle sammen Facebook ads, og specielt får jeg altid fra Zalando. Så jeg kommer forbi og ser de her. Der er sikkert nogen, der tænker sådan, ja. Det er en sko. Jeg vil nok mere kalde det en stylte. Det er også op til fri fortolkning, jeg ved simpelthen ikke. Altså jeg så den, og så tænkte jeg, at det er simpelthen en joke. Og jeg ved ikke, om det er mig, der er uneducated og bare ikke kender noget til vores historie og facilitet, men... Der var det stik æble, jeg prøvede at putte ud af tænderne hele dagen. Det er så fint! Og det er ikke fordi, jeg ikke kender Spice Girls, men jeg vidste bare ikke lige, at lige præcis den her sko var deres sådan ting. Så da jeg ser skoen, tænker jeg selvfølgelig, at det er bare en joke. Ligger det på Instagram og skriver sådan, venner, hvad er det her, og hvad skal det? Og I fortæller mig, at det er mig, der er dum, og det er faktisk inden, og det er fashion, og det er... Selvom jeg altid siger, at man skal have lov til at gå i lige, hvad man har lyst til, hvilket man også bare skal, så betyder det ikke, at jeg skal gå i alting. For der er ting, som jeg synes er hæslige, og det har lov til, ligesom folk synes, at mange af de ting, jeg er på, er hæslige. Jeg vil rigtig gerne finde ud af, den her ting, som der faktisk er ret mange, der synes er mega nice, kan jeg få den til i min verden at blive nice. Så jeg skal simpelthen i dag prøve at style verdens grimmeste sko. Lad os nu se, hvad der sker, ikke? Så pakken sin fulde form er lige her, og jeg har ikke åbnet den nu. Den har ligget hjemme hos min kæreste, for har jeg bare gået og ventet på dagen, jeg skulle åbne den her pakke. Det er altså nu. Så jeg har lige snydt på forhånden hjemmefra og klippet den op med en saks, fordi sådan, jeg tænker, det ville jeg ikke turde gøre på kamera. Ærligt talt aldrig, jeg har fået så stor en box hjem, når jeg skulle købe noget. Altså, det er så galt, at jeg var ude og hente den, ikke? Ham manden, der plejer at give mig mine pakker, han kigger bare på mig med død. Det der blik, der bare siger... Helt ærligt. Og så er han sådan, nå Julie, du har godt nok fået shoppet. Og jeg står bare sådan, altså sådan, jeg blev bare taget af bukserne ned, så jeg bare sådan, ja, siger jeg bare, og så går jeg. Mest ikke havde jeg gjort længe, og jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor skal du også spørge mig om det? Du kan da ikke bare sætte mig på stedet, når jeg står her med sådan her kæmpe pakke, giver mig dårlig samvittighed, altså. Så det er altså selve kassen, den er grande. Det gør mig lidt bange for, hvad jeg skal til at åbne, fordi er de her bare større, end jeg regner med, så tror jeg, alt håb er ude. De fylder hele kassen. De er større end mit fucking hoved. Jeg mener det. Solen er større end mit hoved. Står der sådan, hvor høje de er? Ej, det er så godt. Congratulations on your purchase. Engelsk B. Det var det. Må jeg ikke vide, hvor høje de er? Jeg er ikke en lineal. Hvad skyder vi på? 18 cm eller sådan noget? Det er i hvert fald højere end nogen hæl, jeg nogensinde har gået i. Jeg brækker jo om, hvis jeg går i de her sko. Legit, altså det er jo ikke, safe det her. Jeg kunne knap nok gå i høje hæle. Så jeg giver jer altså verdens grimmeste sko. Når jeg kigger på den, altså det er jo ikke fordi den er grim, som... Jo, den er lidt grim, ikke? Nå, men altså jeg er virkelig splittet lige nu, fordi da jeg så den, så tænkte jeg sådan, det var photoshoppet. Men når jeg ser den her, så er det jo legit, der er hvad? 1, 2, 3, 4, 5 såle på den. Don't get me wrong, jeg elsker høje sko, jeg elsker plateau, jeg elsker buffalos. Men det her, det er i overkanten selv for mig. Okay, hvis der er nogen derude, der har de her sko, rent faktisk sådan, går med dem, så vil jeg her gerne se, hvordan du styler dem. Fordi jeg har været så på bare bund. Jeg synes... Det bliver bare ordentligt kostume. Folk, der render rundt med dem her på gaden, er I ikke bange for at vælte og brække anklen? Altså, det er jo tydeligvis vist mange gange, at Spice Girls, fordi de sko kan se godt ud. Men det var også dem. Kender I det, når man ser noget på en anden person og tænker sådan, det er virkelig nice, men på dig. Og jeg sidder bare der og tænker sådan, et hver andet dødeligt menneske, kan de overhovedet få det her til at se godt ud? Jeg tænker, vi lige har brug for bare nogle helt basic facts om dem her. Som for eksempel prisen. Er I klar, venner? Hold på jeres hat og briller. Jeg har betalt 1.577 kroner for de her sko. Og det var på tilbud. Jeg tror, de koster 2.000 kroner for ny. Jeg fik dem her på tilbud, fordi jeg... Tilbud siger jeg. Er de 2.000 kroner værd? Jeg kan godt se, at ja, der skal sikkert rigtig meget ekstra materiale til at lave ginormous-hælen herovre, så ja, selvfølgelig skal den være dyre normalt buffalo, men sådan, er det virkelig nødvendigt? Hvis vi skal snakke om, hvad fanden jeg gjorde, da jeg skulle prøve at få det her til at blive en ting, jeg rent faktisk ville gå med, så gik jeg først ind og tænkte, hvordan fanden vil jeg style mig selv i et par normale buffalos? For det tænkte jeg sådan, det er nok det bedste udgangspunkt. Det var en dårlig idé. Det første outfit, jeg prøvede, det har jeg ikke engang lyst til at vise jer. Det skal I... Lad ligge, det var ikke kønt. Og jeg lignede basically en giraf. Jeg var heldig i sidste øjeblik, lige inden jeg skulle filme den her video, hvor jeg lidt sådan havde opgivet alt håb. Der fik jeg en pakke hjem for Dolls Kill, som jeg laver et haul med snart. Og der fik jeg det her mega nice lyserøde neon set hjem. Det er et sæt, der rent faktisk godt kan bære nogle sko som de her. Fordi skoene i sig selv har jo ikke nogen farve. Så det er ikke fordi de forvirrer.
så det, jeg kan lade sådan, sættet tale for sig selv. Samtidig havde jeg også fået de her øreringe hjem, som hvis den kloge læge så lige havde kigget. Go fuck yourself, undskyld mig. Men ja, det står der. Jeg er 3 år og synes, det er sjovt at gå og sige sådan noget til folk. Umbart. De her øreringe har jeg også fået hjem, og jeg synes, at det var ret nice at køre den med noget sleek hår, og så lade skoene være i fokus med bare ben, nogle tennissokker, og så bare det her sæt. Sættet har jeg købt på Dolls Kill, og det er faktisk et sæt, du køber samlet. Hvis I husker min video med Pi, som jeg lavede stylesrum med her for noget tid siden, så fortalte hun om den her side, hvor hun har fundet en hel masse fede ting. Så den var helt klart link ned i beskrivelsen. Det var i hvert fald mit første bud på, hvordan man kunne se nice ud med de her sko. Og jeg vil, hvis jeg skulle rate det og snakke om sådan, hvad jeg godt kan lide og hvad jeg ikke kan lide, så vil jeg sige sådan, jeg synes faktisk, det er en solid sådan 7-8 stykker. Det der er problemet med det her sæt, det er, at jeg kan se det nice i princippet. Jeg kan se det nice, og når jeg tager det på, så føler jeg mig faktisk ret cool. Men jeg tror simpelthen aldrig, at jeg vil kunne seriøst gå rundt i sættet med de her sko. Det bliver simpelthen for kostyme i min optik. Ikke desto mindre synes jeg faktisk, det var et rigtig nice sæt. Og jeg vil helt klart posere med nogle Instagram-billeder, bare fordi det ser nice ud. Andet sæt, jeg valgte, det var mere fordi, jeg gerne ville prøve at tone det lidt ned, eller okay. Sættet sig selv er ret vildt, men sådan farverne er sort og hvid. Og så havde jeg en idé om, jeg tror faktisk, det kunne være ret nice, at det hele var sådan farvekoordineret. Jeg ved ikke, om man kalder det det, når hvid er vel ikke en farve. Men det stod ret nice, at skoene var hvide, og så gik den igen i blusen og ned i bukserne og sådan noget. Der blev det mindre kostume i min optik, og det gjorde det, fordi bukserne var så langt, de var. Og det er måske lidt at snyde, fordi der har man sådan, der kan du ikke se skoene på samme måde. Sådan I don't know. Men jeg synes faktisk, det var meget mere wearable, lige så snart, at du gemte skoene lidt væk. Men så synes jeg også, at ideen med at købe nogle sko som dem her er lidt dum idé. Jo, hvis du er 1,50 og gerne vil være højere, så kan jeg da godt se, hvorfor du gerne vil købe. Men nu er jeg sådan 1,73 og tårner over alle, jeg kender. Så sådan, det er måske ikke en god idé at køre med sådan en 18 cm hæl. Sådan, det ved jeg ikke, om det er noget, jeg har behov for. Specielt hvis du ikke engang kan se, hvorfor det er, du har dem på. Fordi så ligner det bare, at du går på stylter. Ordnet set, affyldt sig selv, vil jeg helt klart også give sådan en 8-9 stykker. Det var bare en sko, man ikke rigtig kunne se, fordi bukserne var lange. Så ordnet set, der vil jeg sgu nok sige, at de her, de rører en tur tilbage til Zalando. Jeg ved simpelthen ikke, om jeg skal græde eller grine, eller hvad jeg skal, og lidt kunne jeg godt lide outfitene faktisk, men lidt var jeg også sådan, det var mærkeligt. Hvis det er, at du har en eller anden tanke om det her, hvis du selv går med dem, eller hvis du synes, jeg skulle have beholdt dem, jamen så må du fucking gerne skrive det ned i kommentaren. Jeg vil rigtig gerne vide, hvad fanden jeres tag på de her sko er. For jeg føler mig sgu lidt forvirret, og jeg har behov for jeres mening. Det er selvfølgelig, hvis I kan kommentere, fordi nogen af jer har måske lagt mærke til, at der ikke er kommentarer på min video. Skal vi lige adresse det hurtigt? Ja, åbenbart så har det noget at gøre med, at der er pædofiler eller sådan noget, der har en pædofilring, der skriver kommentarer på småbørns videoer, og sådan kan kommunikere med hinanden, og det vil YouTube gerne stoppe, så de har fjernet kommentarer fra alle mindreårige videoer. Problemet er bare lige, at jeg er 20 år, er ikke mindreårig, føler ikke selv, at jeg ligner en på 5, så det er jo det. Jeg vil rigtig gerne have, at den her serie skal fortsætte, hvad man kan kalde. Jeg vil rigtig gerne prøve en masse grimme ting. Og send det til mig. Skriv det i kommentaren, hvis du kan, eller så send mig en DM over Instagram. Fordi så vil jeg rigtig gerne have med i en ny video, hvor jeg prøver ligesom at omvende min idé om, hvad der er grimt. Og rent faktisk prøve at se, om de her grimme items kan blive pæne. Og efter det skal vi selvfølgelig huske altid lige at gå ind og kigge på min hashtag JulieHermanStyle. Jeg føler mig ikke ligesom, om jeg er en del af X-Factor, når jeg gør det her. Jeg har været inde og finde et billede. I dagens anledning har jeg faktisk valgt at finde et billede med en, jeg synes havde en eller anden form for Spice Girls vibe over sig. Så her har jeg valgt et billede fra en mega nice pige på Instagram. Hun har brugt mit hashtag, så jeg kunne finde hendes billede. Jeg synes personligt, at det her outfit er super nice. Og helt klart værd at gå ind og følge. Hun har nogle mega nice billeder. Du gerne selv vil være en af dem, jeg viser i den næste video eller næste video igen. Så skal du bare huske at lægge dine fede outfits op med hashtag JulieHermanStyle, så kan finde det. Og så skal det være det dig, jeg viser her næste gang. Mig og mine buffalo-sko, vi skal ned og sende pakken retur, fordi det her, det skal glemmes. Det har aldrig sket, og ingen har set mig i de her sko nogensinde. Så husk at like, abonnere og kommentere, og så ses vi i næste video. Hej!